Action. This is a sewer filtering. What do you need in sewer filtering is a byggetrakt, en sugekolbe, tiv, en slange og en vandstrålepumpe. Vi starter med at montere vandstrålepumpen til din vandhane. Så er det ikke Nikolaj. Hvad? Og så her. Så tilsætter vi den her ledning. Slange. Her på. Det der så sker, det er at vandet runder ned igennem, skaber undertryk, så den suger. Og så tænder du, og så tester vi om den suger. Så tænder vi, inden du tilsætter den her, så tænder vi. Og den suger. Og der er sug på, siger min makker. Ja, der er sug på. Der er den også sug på her. Whip. Yes, der er sug på. Så slukker vi. Så slukker vi igen. Sluk. Tilsætter vi den her, så den kan tilsættes. Ja, der er mig. Så den kan tilsættes her på. Er Skype på eller sådan noget? Nej. Ja. Nå, ja. Okay. Det var så fint, Hattie. Der. Tilsætter den her. Godt. You are plugging this shit in the hole. Ja, tak. Og så sætter du den på her. Sætter den på her. Så tester vi igen. Så tænder du. Så tester vi igen og ser om det er... Og den suger. Og den suger stadigvæk. Husk at tjekke om der er pakninger i den her, så er det stadig suger. Tilsætter du sådan en her. Så endnu mere isolation. Pakning. Er det ikke det? Jo, det er faktisk en pakning. Jo, det er en pakning. Tilsætter du den her. Byggetrakten. Med Dertil skåret. filterpapir ned i. Sørg for at filterpapir dækker hele... Alle hullerne. Fucking langt til at filme. Så tager vi vores opløsning. Vi har her. Tænder for det her sikkert her. Sådan her. Den suger. Nu suger den. Jeg hælder det ned i her. Nej, det skulle lige have været godt. Effekter. Er du fucking dum, mand? Ikke det hele. Du må ikke suge det tør. Som du kan se der, suger den vandet ned igennem. Og kostellerne bliver liggende ovenpå byggetrakten. Det er smart. Skal vi tage Vi skal faktisk tage den her af inden. Ja. Nej, skal tage den dag, inden du slukker på vandet. Inden du slukker på vandet. Ellers kan du risikere, Ellers kan der komme vand op igennem. Ja, og så er det noget lort. Yes. Så sug lige lidt mere. Den er ikke helt sugtør. Sådan der. Det ser lidt skid. Og der hedder igennem. Igen, du tog ikke slangen efter, hvor du stopper. Der kommer ikke mere For igennem. det kunne være, at man skulle bruge det vand, der lå hernede. Det er fordi, du ikke sætter nogen på. Sådan af. Sådan. Så har vi Se her. Så er der fint stadig krosallerne deroppe. Med alt væsken dernede i. Det er smart. Og det er pisse hurtigt. Godt. Det er den